skal jo snart ud i gården for. Hvor skal vi gå hen i dag? Skal vi gå i Finland? Eller skal vi gå hen i Rubinjalland? Eller skal vi gå hen i skoven? Eller skal vi gå på... Skal vi gå hen på Østervangsbanerne måske? Eller skal vi gå i... På Hovedvejen? Ja, så går vi.